2014, det blev altså året, hvor de her de for alvor brød gennem lydmuren. Og 2015 ser ud til at blive mindst lige så vildt for Liga. Men inden da, der fejrer de nytår her i Godmorgen Danmark. Det gør de blandt andet med deres seneste hit. Det hedder Søvnløs. Værsgo, Liga! Tak. Ja, vores film knækket. Før var det sexet, hun skulle fucking være prinsessen. Jeg snakkede til mit natteliv, hvor flasker de blev bællet. Ja, de blev bællet, til jeg havnede ned i helvede med et smuk kvinde. Der blev mig røgn, der er centimeter på hende. Så længe det blev brugt til, ja, det var okay. Selvom at det var forkert, så var det okay. Og nu ligger jeg her. Du stod lige og sagde, Stephanie, du vil også være trommeslager. Jeg vil også være trommeslager. Jeg vil også, men jeg har sagt det før, jeg vil også have stiletter på, og så stå og spille tromme. Jeg synes, det er så sindssygt sejt. Altså. Jamen, Ian, du er benhård, det er I andre også. Det er du også, Tobias. Du er vores...